Hej, mit navn er Amanda Louise. I sidste uge var jeg i Godmorgen Danmark i forbindelse med udgivelse af min nye bog, og her spurgte verden Petra Nahl mig om noget, som faktisk ramte mig lidt. Hun sagde noget, eller du har jo en slank krop, så er det ikke nemt for dig at sige, at man skal slutte fred med den. Og jeg forstår egentlig virkelig godt, hvorfor det her spørgsmål det kommer. Så her er mit fulde svar, som der ikke var tid til at komme ind på i Godmorgen Danmark. Det jeg nævnte i programmet, det er jo, at vi lever i en kultur, hvor slank det er et ideal, og hvor vi lærer, at vi skal være tynde og sunde og i kontrol over vores krop. At kroppen den skal forbedres, strammes op, gøres rigtig for at passe ind i det her ideal. Og det sætter sig altså i alle kroppe, både de store og de små, de trænede, de mindre trænede. Vi bliver alle sammen påvirket af det her slankhedsideal, som er i vores kultur. For når vi har lært, at vores værdi det sidder i kroppen, så er det næsten umuligt at begynde at forsøge at kontrollere den. Og det gør vi jo ved at veje os, ved at sammenligne os, ved at droppe sociale aftaler, fordi vi ikke føler, at vi ser godt nok ud. Vi føler os ikke tilpas i vores krop, og vi føler, at vi bliver bedømt, når vi går ud. Og det her, det sker altså for mennesker i alle størrelser kroppe. Og ja, jeg har en slank krop, og det giver mig et privilegie, fordi jeg bliver mødt af mindre pushback ud i samfundet. Jo større krop man er i, jo mere vil man jo møde negativ feedback og negative holdninger omkring ens krop i samfundet, fordi vi har det her vækststigma og den her slankhedskultur, eller diætkultur, som jeg kalder det. Det gør jo ikke min rejse det gør ikke min rejse ugyldig, men det gør det jo, at jeg måske har haft det lettere på nogle områder. Og jeg synes, det er vigtigt at anerkende. Men det betyder jo heller ikke, at det har været let for mig at slutte fred med min krop og slutte fred med maden. Altså, jeg har haft den krop, jeg sådan drømte om. Altså tonet, fedt, slank. Men selv der havde jeg ikke fred med den. For når man først er fanget der ideal, så er der altid noget, man kan gøre bedre. Man kan spise sundere, man kan træne hårdere, man kan stramme lidt mere op her og der, man kan gøre, der er jo så mange ting, vi får at vide er vigtige, og det bliver sådan en evig jagt på at være perfekt, jagt den næste, kan man sige, del af idealet, og det er altså en kamp, rigtig mange af os kæmper, og det gør rigtig mange af os, uanset hvilken størrelse krop vi er i, og det er derfor, jeg har skrevet Slut fred med mad, fordi problemet, det ligger jo egentlig ikke i kroppen. Problemet ligger i den her kultur omkring, hvordan vi ser på kroppe i vores samfund. En kultur, hvor vi lærer, at vi skal være på slankekur og være slanke for at være gode nok. At hvis vi ikke allerede er tynde, så skal vi prøve at blive det. Og hvis vi er tynde, så skal vi sørge for at blive ved med at være det. Og altså, det er jo en løgn, at det at være slank er løsningen. Men det altså løsningen på alle vores problemer. Men det er jo en løgn, som holder os fast i den her skyld og skam. Så det har måske ikke været nemmere for mig, fordi det har været nemmere, end det ville være i en krop, der konstant bliver mødt med kritik. Men det er ikke, fordi det har været nemt for mig. Og jeg tror, vi skal turde tale om den her forskel på, om man er i en slankere krop, eller man er i en større krop, og forsøger at slutte fred med mad og krop. For der er forskel. Men vi skal huske, at den her slankhed, den giver altså ikke automatisk et godt forhold til kroppen. Den giver ikke automatisk fred med kroppen. Den her fred med kroppen, den kommer først, når vi ændrer vores syn på os selv, ikke når vi ændrer vores krop. Og igen, det gælder uanset hvilken størrelse krop man er i. Så hvis du også længes efter at opnå den her fred i din krop, så håber jeg, at min bog kan være en hjælp. Linket der er i hvert fald i videobeskrivelsen, hvis du har lyst til at læse den og få min hjælp til at slutte fred med mad over din krop, uanset hvilken størrelse din krop den har. Tak for nu. Hej.